Hej, i dag skal jeg lave sang i virkeligheden nummer 1. Og lad os bare begynde. Nå, skal du være irriteret mig? For satan, det gør sgu da ondt, mand. At jeg kunne uploade en YouTube-video. Det må du så undskylde. Jeg troede ikke, der sad nogen dør, den var åben jo. Nå, det må du undskylde. Nå, jeg bliver bare ved med at lave YouTube-videoer her. Hvad har du gang i, bro? Jamen, det er bare fordi, jeg kommer til at tage. Ja, det kan jeg da godt se, men du er da ikke gammel. Ja, det kan jeg da godt se, men du er da ikke gammel nok. Hallo, prøv lige at se, hvad jeg kan. Ja, lad mig da så se det. Oh my god, hvordan gjorde du det, mand? Kæft, du er sindssyg. Nå, det var alt for den her video. Hvis I kunne lide den, så smid et like og subscribe, hvis I er nye her på kanalen. Og så vil jeg rigtig gerne have, at I skriver i kommentaren nogle spørgsmål, som jeg kan bruge til en Q&A-video. Og så vil jeg også gerne have, at I skriver i kommentaren, hvad for nogle videoer I synes, jeg skal lave. Hej!